Vi skal til at se lidt nærmere på den her størrelse, der hedder inverse funktioner. Og inden vi sådan rigtig kaster os ud i det, så er det lige lidt repetition fra sidste forelæsning, vi skal omkring. Og sidste gang snakkede vi om matrixmultiplikation og lineære ligningssystemer. Så det første, vi skal have styr på, det er lige, hvordan vi ganger to matricer sammen. Man kan gange to matricer sammen, hvis deres størrelse passer sammen. Matricen heroppe, den har to rækker og to kolonner, så vi ser det en 2x2 matrice. Og tilsvarende matricen herover, den har to rækker og tre kolonner, så det er en 2x3 matrice. Og hvis jeg gerne vil gange de her to matricer sammen, så er det første man gør, det er at tjekke, om størrelsen på matricerne passer. Det vil sige, om det sidste tal, altså antallet af kolonner i den første matrice, passer med antallet af rækker i den anden matrice. Og hvis det er tilfældet, så er man i stand til at gange dem sammen. Og så kan man finde ud af, jamen, hvad bliver størrelsen på resultatet? Det bliver en 2 gange 3 matrice, altså de to størrelser, der er tilbage. Så det giver størrelsen af matricen, vi får ud herover. Og så skal vi finde ud af, jamen, hvad bliver værdien de forskellige steder. Og for at finde ud af, hvad værdien her er på den første række, første kolonne, så tager man værdierne i den første række, i den første matrix, og ganger med alle værdierne i den første kolonne, i den anden matrix. Og man starter udefra, så man siger 2 gange 0 plus 3 gange 4, og det er det, der står her. Så for at finde værdien hernede i den anden række, første kolonne, jamen, så tager jeg alle værdierne i den første række, og værdierne i den første kolonne, eller undskyld, den anden række og den første kolonne, og siger 4 gange 0 plus 1 gange 4, det er det, der står herover. På den måde kan vi fylde hele matricen ud med at sige, jamen, hvad er det for en række, vi skal have fat i, og hvad er det for en kolonne, vi skal have fat i, og det er så det, der peger ind på de felter, vi skal have ganget sammen og lagt sammen og skrevet resultatet i. Så det er sådan, man ganger matricer sammen. Og det er virkelig som en lidt mærkelig måde at håndtere matricer på, men det viser sig at være yderst praktisk, når vi skal arbejde med blandt andet lineære ligningssystemer. Og lineære ligningssystemer, det er ligninger, der kan skrives op på den her måde, hvor vi har nogle ubekendte, i det her tilfælde x1 og x2. Og alle de ubekendte, det eneste vi kan gøre ved dem, det er at gange dem med et tal. Så i det her tilfælde enten minus 1 eller 2, 5 eller 3. Og når vi så har lagt de ubekendte gange med de her konstanter, og vi har lagt de størrelser sammen, så kan vi få en ny størrelse, som kan være 0, som kan være forskellig fra 0. Og det er så vores lineære ligningssystem. I det her tilfælde har vi to ligninger, og vi har to ubekendte. Fordi vi har x1 og x2, og vi har to lighedstegn her. Oppe. Sådan. Og de her to ligninger, to ubekendte, de kan skrives på det, vi kalder matrixform, hvor vi får samlet alle koefficienterne til de ubekendte. Det står i en matrice for sig selv heroppe. Så har vi en vektor med de ubekendte, og så har vi det, der er tilbage, altså alt, hvad der stod på højre siden af de oprindelige ligninger. Det bliver samlet i en vektor heroppe. Og skal man løse det her ligningssystem, så er man egentlig ikke Så er det ofte, man ikke er interesseret i, hvad hedder de forskellige ubekendte, så dem fjerner man fra den her måde at skrive det op på. Og så ender man med at have skrevet ligningssystemet på det, vi kalder udvidet matrixform, som består af koefficientmatricen, og så den her vektor til sidst, der indeholder de koefficienter, der stod til overs, eller ikke koefficienter, men de konstanter, der stod til overs. Og når vi først har skrevet et ligningssystem op på udvidet matrixform, så kan vi løse den på forskellig vis. Her har jeg vist, hvordan man kan løse den ved hjælp af det, vi kalder Gauss-elimination, som går ud på, at man må gøre nogle ganske bestemte ting ved hver række, eller ved rækkerne i matricen, og når man gør det, så kommer man gradvist tættere på en løsning af ligningssystemet. En af de ting, vi må gøre, det er, at vi må tage en række, i det her tilfælde den første række, og så ganger vi den med en konstant, i det her tilfælde 2, og så gemmer vi værdien i den første række igen. Det er det, jeg prøver at skrive her. 2 gange række 1, vi gemmer den i række 1. Så vi har 2 gange 2 giver 4, 2 gange 5 giver 10, og 2 gange 2 giver 4. Så nu har vi bestemt værdierne heroppe.
Så en anden ting, man må gøre, det er, at man må tage en række og lægge til en anden række. Og når vi gør det, så vil vi ofte gerne få lavet et 0 et sted, hvor der ikke var 0 før. Så i det her tilfælde, der kan vi se, at der står plus 4 her og minus 4 nedenunder. Så hvis vi nu lægger de her to rækker sammen, så får vi et 0. Så derfor siger vi række 1 plus række 2 og gemmer værdien i række 2. Så vi har plus 4 minus 4, det giver 0. 10 plus 3, det giver 13. 4 minus 30, det giver minus 26. Så nu har vi allerede fået introduceret 1,0. Det vil sige, at vi har en ubekendt mindre i den ligning, som den her række svarer til. Og så kan vi se, om vi kan få lavet ligningen her endnu mere simpel. Og det kan vi for eksempel gøre ved at få skrevet et 1-tal her i stedet for den her størrelse 13. Så det gør vi ved at dele med 13, eller gange med en 13. del på hele rækken her. Så vi tager række 2, deler med 13 og gemmer den i række 2. Og det giver så ligningen hernede med, at vi har 1x2 er lige med minus 2. Så er det ret let at regne ud, at x2 skal have værdien minus 2. Og tilsvarende, nu har vi et tal her. Et taler kan være gode til at få fjernet ting, der står over og under dem. Og det her tilfælde, hvis vi nu tager den her række og trækker 10 gange den fra række 1, altså tager række 1 og trækker række 2 fra 10 gange, det er det, vi gør her, så får vi fjernet 10 tal, der stod heroppe, og får skrevet 0 i stedet for. Og så har vi igen en simpler ligning her, som kun har en ubekendt, altså 4 gange x1 er lige 24. Det kan vi forsimple lidt, vi kan dele med 4, det vi gør hernede. Så får vi, at 1x1, det er 6, og 1x2, det er minus 2. Så vi kan altså direkte aflæse, at x1 det må være 6, og x2 må være minus 2. Og det er processen i Gauss elimination. Man finder noget i matricen, man kan forsimple ved at lægge nogle rækker sammen, eller ved at trække dem fra hinanden, eller hvad man nu gør. Og når man har gjort det, så får man forhåbentlig introduceret nogle nuller. Og så kan man gange igennem med en konstant, så man får nogle ettaller forskellige steder, og så kan man fortsætte på den måde. Ved at lægge rækker sammen og gange rækker med en konstant forskellig fra 0, så har man altid de samme løsninger til ligningssystemet. Men det kan godt være, at man kan få lavet ligningerne lettere at håndtere, og det er det, vi fik gjort i det her tilfælde. Vi kan også bruge Gauss elimination til at bestemme det, der hedder rangen af en matrice, som er en betegnelse, der dækker over, hvor mange forskellige, væsentligt forskellige eller lineært uafhængige rækker, der er i et lineært ligningssystem eller en matrice. Og processen er som sidst. Man tager den matrice, man ser på, og så prøver man at lave nogle operationer, så man får fjernet nogle elementer, eller får omskrevet nogle elementer til at have nuller ind i matricen. Og i det her tilfælde, der har vi række 1, der kan bruges til at fjerne både række 2 og række 3 relativt let, fordi koefficienten herop, den går op i de to andre. Så kan vi få elimineret den første ubekendte i de to, i den anden og den tredje ligning. Og så kan vi se, om vi kan få mere til at gå op her. Og i det her tilfælde viser det sig, at række 2 og række 3 er meget lige hinanden. Der er en faktor minus 2 til forskel. Så hvis man lægger dem sammen på den rigtige måde, så ender det med at gå ud. Og vi får en række kun med nuller. Og når vi har gennemført Gauss elimination på en matrice, så kan vi tælle, hvor mange rækker, der er forskellige fra 0. Og det antal rækker, det er det, vi kalder rangen af en matrice. Og så var der lige en regneopgave, jeg ville prøve at løse her, hvor man skulle prøve at differentiere et udtryk herop med, der hedder x gange e opløst i 2x plus x i anden. Og da det er to ting, vi har lagt sammen, og vi vil differentiere det hele, så kan vi differentiere det del for del. Så den første del kan differentieres for sig selv, og det kan den anden del også. Så det er det, vi når frem til herinde. Så for at differentiere den første del herover, så kan vi se, at der er et produkt, altså vi har det her gangetegn mellem to funktioner. Og det viser os, at vi skal bruge produktreglen. Så for at differentiere det her produkt, så tager vi den første x ned, flytter ned foran, og så differentierer vi den anden del af produktet. Det går herned, og så gør vi det modsat, så den første del differentierer vi, og den anden del står herned udifferentieret.
Sidste del har jeg bare flyttet med ned. Så kan vi differentiere hver enkelt element her. X ændrer sig ikke, den går bare herned. Skal vi tage den afledte af e opløftet i 2x, så får vi et total ned foran, fordi vi har en indre funktion, der hedder 2x, som vi differentierer, der giver et total. Og e opløftet i et eller andet, det er e opløftet i det samme, når den er differentieret. Og tilsvarende herover skal vi differentiere x med hensyn til x, det giver 1, og så har vi 2 opløftet, eller e opløftet i 2x heroppe. Og så mangler at differentiere x i anden. Det er total ned foran x, og så kan vi samle tingene sammen til det her lidt enklere udtryk.